Overgangen fra at være elev til at være studerende, det er, at du nu får frihed under ansvar. Så din selvstændighed, den skal lidt i vejret i forhold til din læsning og i forhold til din dedikation til studiet. Man skal være god til at strukturere sin tid, og man skal finde balancen mellem at kunne læse selv og gå til forelæsninger, for så at kunne bestå sine eksamener. Selvfølgelig skal du gå op i dit studie, men der findes virkelig også et kæmpe socialt liv i en by som Aarhus, og det er virkelig vigtigt, at man også giver sig selv til noget af det, fordi det gør oplevelsen af studielivet så meget sjovere. Som universitetsstuderende, så skal man kunne tage ansvar for sin egen uddannelse. Det er jo ikke sådan, at man er helt alene om det. Der er jo for eksempel hele det studieadministrative system, som er der til at hjælpe en og til at guide en igennem. Men helt basalt set, så er man jo selv ansvarlig for sin uddannelse. Og derfor så skal man selvfølgelig kunne prioritere sin tid, og man skal også kunne sørge for at holde sig opdateret på, hvad må jeg her, og hvad kan jeg her. Altså når man starter på universitetet, så der, hvor man kan få en udfordring. Det kan være, hvis det er, at man gerne vil vide alt om det hele, for det kan man ikke. Man skal selvfølgelig lægge en rigtig stor arbejdsindsats, og det er ens fuldtidsjob, at man er studerende. Man skal planlægge sin egen forberedelse klogt, og det skal man gøre ud fra, at man skal bevare sin nysgerrighed. Og når man bevarer sin nysgerrighed, så betyder det også, at man fokuserer på sin egen fordybelse, frem for og sin egen forståelse, frem for at fokusere på, hvad det er, underviserne forventer af en.